Ja, Lucky News. Vi er i dag kommet på besøg hos Thomas Valsted, som er presseansvarlig for Region Varde Elitesport. Thomas, nu er det jo første match her på fredag, og faciliteter, bane og omgivelser, hvordan er de? Er de ved at være klar? Er de ved at være i form? Ja, de er ved at være i rigtig god form. Der er blevet arbejdet meget hårdt og intens her over de seneste uger for at få trimmet hele baneanlægget, både på og uden for barrieren, kan man sige. Så vi er klar på fredag, når vi skal blænde op for årets første hjemmematch. For lige at tage det omkring form, jeg ved jo sidste år, der havde I jo gang i nogle nye tiltag angående tilskuerplads, og hvad er det? Er der noget videre udvikling på det? Ja, altså vi havde rigtig mange projekter kørende i 2016, så i år er der ikke decideret nye projekter, men mere en videre udvikling af det, vi startede op sidste år. Og det er, som du selv nævner, forbedrede tilskuerfaciliteter, og så vores Sky Lounge, Henne Mølleå Badehotel Sky Lounge, som vi startede sidste år, den har vi også forsøgt at udvikle endnu mere til i år. Der kom blandt andet en fin terrasse, som vi dog desværre ikke når at have klar her til første match, men det er vi lige på trapperne med. Så der er hele tiden noget i gang. Apropos trapper, for det var der, de kunne gå ud sidste år og stå ude på trappen. Det var den, de havde udenfor, men der kommer lidt bedre faciliteter. Fint med det. Ja, det gør der. Tilbage til det, der handler om kørsel. Hvad er det nye kører på programmet her? Ja, altså du rammer mig jo egentlig på en god dag i forhold til en snak omkring køretruppen. Her i dag kan vi offentliggøre, at vi har indlemmet en ny A-kører i vores trup. Det var sådan, at vi har en A-kører i truppen, der hedder Kenny Larsen, men han er desværre ikke blevet godkendt til at køre endnu på grund af en vådeskudsulykke, han var impliceret i sidste år. Så derfor har vi været nødt til at lave et supplement ind i vores trup, og vi kan meddele her i dag, at vi har skrevet kontrakt med en af de allerbedste danske kører, nemlig Hans Andersen, som alle, jeg tænker, alle Speedway-interesserede godt kender. Stor rutine fra landshold, stor rutine fra Grand Prix-serie og en virkelig, virkelig dygtig og meget, meget markant forstærkning af vores hold. Er der en grund til, at han kommer? Er det på grund af Munkebo? Eller? Ja, altså man kan sige, at Hans Andersen har jo været forpligtet i Munkebo, men Munkebo har trukket deres hold ud af ligaen, og dermed var Hans Andersen jo så fritstillet. Og vi kom egentlig rimelig hurtigt i snak med ham, og vi kunne godt se, at vi kunne egentlig godt bruge hinanden til noget, så efter lidt forhandlinger frem og tilbage om, hvordan vilkår lige skulle være, så kan vi i dag offentliggøre, at han er ny A-kører i vores trup. Så han er med på fredag? Han er med på fredag, ja. Ja, så er det jo klart, I er jo dem, alle vil slå. Og forventninger til året? Du har ret. Ja. Vi er dem, alle vil slå nu. Vi er regerende danske mestre, og det vil vi være hele sæsonen igennem. Så må vi se, hvordan det ser ud, når vi når hen mod slutningen. Vores målsætning, den er, at vi skal slutte i medaljerækken. Det kunne være rigtig flot og rigtig dejligt at genvinde en DM-titel, men en plads i medaljerækken, det er vores sportslige ambition, så er det indfriet for i år. God sæson til jer. Tak skal du have, Peter.